Hej alle sammen derude. Først og fremmest så skal jeg sige Eid Mubarak til alle vores muslimske medborgere, som fejrer ramadan og holder ramadan den her måneds tid, som er, det er startet nu her. Så rigtig god ramadan til alle jer derude, som nu fejrer den. Og så skal jeg lige skynde mig at sige, at der er sket ufattelig mange ting den her uge her, den sidste uges tid. Nu har vi mandag, det er røvpisse kedeligt vejr, men det er tanken. Du bestemmer selv, hvad det er for nogle tanker, der skal fylde, vil jeg sige. Er du tro mod dig selv, så er du oprejst for dine egne værdier, og tør du at udleve din drømme, og tage handling, gør noget ved det, som du egentlig drømmer om. Det der er dine visioner, dine ønsker og mål, og dine hensigter, altså. Får du sagt fra, får du sagt til, altså, ja. Husk på, at inden for det danske sprog, bare inden for det danske sprog for eksempel, der har altså rigtig mange ord, har både betydning og magt. Der er også mange gemte budskaber i ord, både fra kristens side, men altså også i vores moderne sprog, og de her sammensatte halvengelske ord, vi nu har efterhånden. Altså, ord har magt, det er det, jeg vil sige. Ord har utrolig meget betydning og magt og indflydelse i vores hverdag også. Den måde, vi tænker og taler på. Det er det, jeg siger, at når både det gode og det onde, altså kabal, har infiltreret sig selv i vores hjerner. Det er rigtig ulækkert, men det har de altså. Så, og i vores sprog, i vores retskrivningsordbøger, i vores skolehæfter og så videre, i vores, når vi skal udmærke os og formulere os, altså det med alting, kommunikation og tekstbeskeder og alt har de simpelthen infiltreret. Men altså, vi har også muligheden for at bryde ud af det, så send kun positivt tanker ud, så vidt du kan i det omfang. Det jeg spørger om, det er, får du gjort nogle gode ting for dig selv? Er du tro mod dig selv, og får du gjort noget godt for andre i din hverdag? Og nu siger jeg ikke, at man skal gøre 117 ting for at, altså, med udmærkelser og sådan en topscore over, hvor mange gode ting sådan, og lidt tilfreds og meget tilfreds. Det er ikke det, jeg taler om. Det jeg taler om, det er mere sådan noget med, at bare et smil, bare hvis man giver godt råd til nogen, eller man får ringet til nogen, eller man så får for grint, eller får andre til at grine, altså bare, det, bare de mindste ting kan være med til at ændre folks hverdag, sådan så man kan faktisk, man kan redde et menneskes hverdag ved bare at gøre det mindste. Og det er jo det, som jeg synes især i storbyerne, altså København i hvert fald, ja, nu kommer man igen, storbymennesker, det her egoistiske, stressede, programmerede menneske, som har mistet Gud i sig selv, altså som har mistet, eller deres egen Gud, deres indre tro. Du kan også kalde dit egen tro, your own belief system, kan du også kalde en Gud eller lys, eller hvad jeg vil kalde det. Det der er højere end en selv, hvor man ikke kun tænker på ens eget ego og ens egne bekymringer og behov, men man altså også tænker på andre og fællesskabet som sådan. Altså, det er jo en hård, alting er en balance, alt er en balance, og man skal selv finde ud af det. Vi har kun nøglen til selv til vores eget gode liv, så vi er nødt til selv at skabe det. Der kommer altså ikke nogen andre og gør det for os. Dermed ikke sagt, at man ikke kan få hjælp og inspiration, men og så har jeg så lige datet en dansk-tyrker, som jeg nåede at blive sådan lidt småforelsket i, så jeg synes at det var lidt hårdt, da jeg selv skulle ligesom bede ham om, altså jeg har så været nødt til at blokere ham og sådan noget, du ved, og bare ikke tage kontakt igen, fordi jeg har lige haft sådan en date, kan du kalde det, ikke? Det var så meget med alt ved det hele, men altså, super lækker fyr, men altså, når ikke ens ord lever op til ens handlinger, at man ikke vil gøre det, at man kun tænker på sex, så man alligevel ikke vil tage mig med på rejser og sådan noget alligevel, altså, eller man ikke vil, du ved, også bare det mindste, at man ikke vil prioritere mig, eller, og man bare er en egoistisk møgstråder, altså, så hvor det kun er en selv, og hvor man ikke prioriterer, altså, hvad jeg synes sådan noget, så kan man spørge om, hvorfor har jeg valgt at tage sådan en med hjem, har jeg været for egoistisk? Ja, måske, eller tænkte, at det fysiske var lækre end hjernen. Der er ikke noget mere sexet end at finde venner og kontaktpersoner. Min familie også. Måske. Ej, det sagde jeg ikke. Brugte den indvendigt lidt mere. Men altså, jo, vi skal alle sammen tænke os om. Vi skal alle sammen bruge vores egen snusfornuft, hedder det. Og vores egen kløgt. Altså, det bliver vi nødt til. Og selvfølgelig være tro mod os selv. Altså, være stærk. Altså, opbygge vores identitet. Bevare vores værdier, altså, ikke mindst. Værdierne betyder rigtig meget, altså ens egne værdier. Jeg taler ikke kun om de gode danske værdier, jeg taler om de medmenneskelige værdier, som er universelle for
for verden, altså hvordan vi behandler andre og taler til andre, og vi hjælper hinanden og så videre, og vi opløfter hinanden. Ikke mindst. For folk til at opblomstre. Smil. Det smitter. Ligesom coronaen. Ja. Og man kan sgu ikke lade være, når nu både frihedskæmperne er superspredere og superspredere med virus, eller sandhed, skulle jeg hellere sige. Vi er superspredere af sandhed og information. Det er det, der gør os farlige, ikke sandt? Overfor det her korrupte magtsystem, som er alt muligt, jeg ikke vil sige her på kanalen. Pædofile blandt andet, og satanister og alt muligt. Men derudover, så nu er vi også bedømt på terrorlisten. Det er det, jeg fortalte forleden dag. Så nu er vi officielt talibaner, den her potentielle trussel, den her. Vi er anti-myndighedsekstremister, bliver vi vurderet som. Og det er den samme klamme mistanke, som man nu har fået til os, at vi skal antastes og mistænkeliggøres, beskyldes, ligesom man har gjort med muslimerne, som har været ofre siden, siden 11. september. Og jeg har selv delvis faldet i den fælde mange gange og tænkt, kan det være så slemt? Og det der med, at man hele tiden tror, at nogle mennesker vil gøre noget ondt, altså uden man har dømt. Men man vil altså dømme det enkelte menneske for deres handlinger og deres ord, altså. Man kan ikke beskylde en hel befolkningsgruppe, det har jeg også måttet lære, altså. Og vi har alle sammen gjort det, fordi det er det, vi er blevet opdraget med, ikke sandt? Og beskylde, altså marginalisere og stigmatisere, altså ligesom det med at udskamme og udpille enten befolkningsgrupper eller ens nabo og hele sovnet, altså for noget som, altså simpelthen splittelse, frygt, terror, det er det, som Kabal kan finde ud af, og så drikke børneblod. Det må nok sige, det er sgu meget psykopatiske, men også dygtige til deres arbejde. Det er nogle meget psykopatiske fætter, vi har med at gøre her. Men de er snart stanset. Nu har jeg set, at der er mange flyovergange, der er aflyst i USA. Så må den ikke Kabale snart er stoppet, når nu eliten bliver sendt til Guantanamo, eller hvad er det, Antarktis, hvor nu er de blevet sendt hen for at blive... ja, det der nu skal ske med dem. Jeg ved ikke, hvad der straf skal være. Jeg er glad for, at jeg ikke skal tage den beslutning. Det er jeg meget glad for, at jeg ikke er dommer eller overretssagfører. Så, men efter den der date med ham der, dansk-tyrkeren der, så har jeg det egentlig fint igen. Det er bare lidt irriterende, når man falder den der fælde med at blive forelsket. Altså, det skal man lade være med. Eller ikke, man skal ikke lade være med at blive forelsket. Hold fast i dine følelser og dyrk dine følelser, altså, så længe du ikke falder ned i et sort hul. Og så længe du har kontrol over dine egne følelser og dine egne tanker. Husk på, det du sender ud, det får du tilbage igen. Så opbyg dig selv. Prøv at spørge dig selv, hvad kan min drømmepige eller drømmefører, hvad kan de gøre for dig? Og ikke omvendt, hvad du kan gøre for dem. Prøv at tænke på også, hvad kan de gøre for dig, fordi du er unik i dig selv også. Så vi skal ikke sætte andre på en pedestal, vi er alle sammen ligeværdige, ikke? Nu skal jeg på restaurant og spise med to frihedskæmpere. Ha' det godt, nede i Ishøj. Bevar din integritet, identitet og dine egne værdier, dit eget belief system. Hvad det er, du tror på og føler er rigtigt for dig. Mærk efter, hvad der føles rigtigt, og tænk ikke på, hvad andre tænker og mener i den pågående situation. Lær at være ligeglad. Lær at have tillid og lær af tanker og normer og sådan noget, og hvad man bør gøre og alt det der. Men bare følg dit hjerte. Hvad tror man dig selv? Tal pænt til dig selv. Hvordan taler du til dig selv ind i hovedet? Altså tankens kraft og ord har en kæmpe betydning. Altså det andet sprog har en kæmpe betydning med alle de der hidden messages og hvad ordene egentlig betyder. Uden vi tænker over det, i aviser, på skilte, i sms'er ikke mindst, i det talte sprog, verbalt. Det betyder altså noget, hvad du tænker, hvad du siger, hvad du skriver til og om andre og situationer osv. Altså om alt, om alting i verden. Det skal vi også til at lære. Det er også en del af opvågningen. Det der siger, at vi har fået vendt alle os antimyndighedsekstremister, som vi blev kaldt af styret. Men altså, ja, bare beskyld os for at være taliban og så videre. Vi ved jo godt ind i hovedet, at vi ikke er det. Men det er jo ligesom i Sovjet og Kina, at man ikke må, nu er der visse holdninger, du ikke må have. Nu bliver vi kaldt for ekstremister og så videre, bare fordi vi kæmper for grundlæggende rettigheder og værdier. Ja, så er vi jo ikke for systemet. Vi er jo bare at kæmpe fredeligt for andre menneskers frihed og rettigheder, og demonstrere lidt og høre lidt og lave lidt larm på musik og sådan noget. Vi taler om musik. Vi er jo på ingen måde voldelige. Vi er på ingen måde skadelige. Vi er skadelige for dem, der er forbrydere. Jeg vil lige sige pædofile, ikke? Det er det så også. Men forbryderne, det er det. Så gør vi det helt rette. Frihedskæmperne gør det helt rette, og alle dem, der har en spirituel sans
den, der står op for det samme. Op til det her scam, hvor vi kommer omkring det flere.